Hvert år uddeler Uddannelses- og Forskningsministeriet Eliteforskprisen til 5 fremragende forskere under 45 år. Eliteforskprisen er på 1,2 millioner kroner og har til formål at skabe opmærksomhed om danske forskeres vigtige indsats i videnskabens navn. Det er en reel ambition, at man gerne vil finde ud af, eller vi gerne vil finde ud af, hvor komplekse molekyler vi kan lave under de omstændigheder, der findes ude i rummet mellem stjernerne. Så ekstremt lave tætheder. Hvilke reaktioner kan foregå ved så lave temperaturer i det her ekstreme miljø? Liv Hornekærs forskning spænder fra de største stjerner ude i rummet og ned til de mindste atomer, man kan studere i et laboratorium. Studiet af kemiske reaktioner i rummet kan gøre os klogere på, hvordan vi udvikler bæredygtig udnyttelse af ren solenergi. Der er vores håb, at vores forskning kan bidrage til at løse nogle af de problemer ved at være med til at udvikle en ny generation af solceller, hvor man netop kan benytte nanopartikler, som det lige nu ikke er muligt at bruge, fordi vi håber at kunne udvikle metoder, hvor vi kan beskytte de her nanopartikler mod korrosion, hvor vi kan justere deres optiske egenskaber, sådan at de kan absorbere lys i et bredere interval og dermed gøre dem mere effektive. Hvis det lykkes, så kan det bringe os et skridt tættere på at realisere et energimæssigt bæredygtigt samfund. Så en del af den forskning, vi laver, den har et direkte anvendelsesmæssigt perspektiv. Så når vi samarbejder med dansk industri om at se, om vi kan udvikle nye typer antikorrosive coatings til at beskytte metaloverflader mod rust, jamen, så er det klart, at hvis vi kan finde en god ny coating, jamen, så vil det kunne spare samfundet for mange penge, fordi rust er et stort problem i mange forskellige sammenhænge. En af de ting, der kendetegner den forskning, vi laver, det er, at vi prøver at forstå de systemer, vi kigger på helt ned på atomar niveau. Så de eksperimentelle teknikker, vi bruger, de gør os i stand til simpelthen at se enkelte atomer på overfladen. Vi kan se, når vi sender brint ind på en grafitoverflade, præcis hvor brintatomet sidder. Og det gør altså, at vi kan få en virkelig detaljeret forståelse af de systemer, vi kigger på. Og det er den, der også gør, at vi har mulighed for at tage viden for eksempel fra astrokemi og bruge i studier og udvikling af nye materialer. Det fantastiske ved de forskningsmidler, der følger med Eliteforskprisen, det er, at de ikke er bundet op til et specifikt projekt. Så det vil sige, at de giver mig mulighed for at forfølge den idé, jeg lige nu synes er allermest spændende og brænder allermest for. Så skal det selvfølgelig også være med i historien, at man aldrig laver forskning alene som en enkelt forskningsgruppe, i hvert fald sjældent nu om dagen, for det meste er der samarbejder med andre forskere, både lokalt, nationalt og internationalt, som helt bestemt også skal have en del af æren for det arbejde, som gør, at jeg i dag får Eliteforskprisen. Interessen for fysik har Liv Hornekær hjemmefra, hvor der blev talt om og diskuteret naturvidenskab med stor interesse. Jeg tror, første gang, jeg i hvert fald dokumenteret har udtrykt ønske om at blive fysiker, var i 5. klasse. Der skrev jeg en stil, hvor jeg skulle fortælle, hvad det var, jeg gerne ville lave i mit liv, og det var fysiker. Og grunden til den her fysikinteresse, tror jeg, kommer dels fra min far. Vi har altid haft mange lange samtaler om naturvidenskabelige emner, og han har altid været meget fascineret af naturvidenskaben. Og så har jeg også været meget heldig at have en rigtig god fysik- og matematiklærer i folkeskolen, så det er jeg sikker på også har medvirket til at styrke interessen.